Hej og hjertelig velkommen til den sidste, den femte af vores videoer her i den videoserie, som vi har valgt at kalde Ser du tanken? Og vi håber, at I har fået øje på igennem de sidste fire videoer, at vi har forsøgt at pege på, at den her forståelse af de tre principper siger, at vi altid oplever vores tanker. Og vi bruger ordet princip netop, fordi det er noget, der betyder, at det sådan er en lovmæssighed eller en grundsætning. Noget, som er gældende for alle altid. Som Trine sagde i en af videoerne, det er 100% sandt 100% af tiden. Og det er lige præcis det her, den her forståelse peger os i retning af, at det her er noget, som gælder altid. Så vi oplever vores tanker altid. Det er ikke indimellem, eller noget af tiden, eller for det meste. Det er altid. Uden undtagelse. Og grunden til, det er så hjælpsomt at vide, at det er altid, at det er sådan. At det virkelig er principper, vi har med at gøre, har med at gøre her. Det er, grunden til, det er så vigtigt, det er fordi, at det kan, det gør, at det bliver noget, vi kan stå solidt på. Det er noget, vi kan regne med. Det er noget, vi altid kan vende tilbage til. Vi kan stole på det. Fordi hvis det var næsten altid, eller for det meste, så ville det, vi stod i lige nu, altid kunne betragtes som undtagelsen. Så kunne det være det, som gjorde, at vi tænkte, nå, amen, det er jo næsten altid min tanke, jeg oplever. Men lige den her situation, hvor det er svært. Det er jo som regel altid svært, når vi står lige midt i det. Den her situation, hvor det er svært, det er nok det, der er undtagelsen. Der er det nok noget andet, end mine tanker, jeg oplever. Og så kunne vi ikke regne med det. Men det er det, der gør den her forståelse så utrolig hjælpsom. Det er det, der gør, at man kommer til at opleve livet som mere simpelt, mere enkelt, mere let. Fordi der kun er et sted at kigge hen. Vi kan altid, uanset hvad det er, vi står i, blive nysgerrige på, det her, det må også være tanke. Hvordan kan det være tankeskabt, når det nu føles så virkelig, som det jo gør, når vi står med det? Så der er altid kun det her ene sted at kigge hen, og det gør bare livet nemmere. Ja, og jeg tænker også, at I skal jo ikke tage vores ord for gode varer. Hvor villige er vi til at give slip på intellektet? Hvor villige er vi til at give slip på det, vi er bange for? For det, der bekymrer os, for den smertefulde følelse, vi kan have, når vi ikke har det godt. Hvor villige er vi til at kigge på, hvor det kommer fra? Fordi vi er så gode til, også fordi det har vi jo lært gennem vores opvækst, og kigge alle mulige andre steder hen, for hvorfor vi har det på den måde, at vi har det. Og det vi siger, det er, jamen der er kun det her ene sted. Der er kun én ting, der skaber vores virkelighed. Vores indre virkelighed, kan man sige. For som vi også har talt om i andre videoer, så er der jo en virkelighed herude. Men det er jo interessant, hvordan 10 mennesker kan have en forskellig oplevelse af det samme. Så det peger hele tiden tilbage på, at det er indefra, at vores oplevelse skabes. Men når vi ikke har det godt, så er det i hvert fald min erfaring, at det kan være ekstra svært at kigge indad. Og kigge på den her, jamen kunne det være, at det er mig selv, der skaber? Fordi vi har også det her fantastiske, hjælpsomme intellekt, i hvert fald nogle gange hjælpsomt, som måske siger, nej, men det er altså på grund af det og det og det, at du har det, som du har det. Det er det, jeg mener, når jeg siger, hvor villig er du til at slippe intellektet? Og noget af det, jeg sådan har fået øje på i hvert fald, det er, at jo mere, når jeg ikke har det godt, nummer et, så er der nogle ting, jeg ved om oplevelser, det er, at de kommer og går selvfølgelig. Men jeg har også lagt mærke til, at når jeg ikke har det godt, når jeg så bliver stille,
så falder jeg naturligt ind i den her ro, den her klarhed, den her kærlige fornemmelse af livet. Og så kan man sige, hvordan bliver man så stille, når tankerne de buldrer løs? Men det vi peger på, det er, jamen der er kun det her ene sted at kigge. Og hvis du ved det, så kan det buldre løs. Så kan vi have vores oplevelse, uden at den har os. Og det kan godt være, at det ikke går over som at knipse med fingrene. Fordi det er ligesom en snekugle, der rystes. Det tager lige lidt tid nogle gange at få noget at falde til bunds. Og andre gange, så er det et knips med fingrene, og så har vi det på en anden måde. Så det med ikke at blive bange for eller frustreret over, hvorfor det ikke går over lige med det samme. Når vi sådan siger, nå, nu, jeg kigger jo i den der retning. Ja. Men kigger du med et agenda? Eller kigger du, fordi du er nysgerrig for at se, hvad der sker, hvad der er for øje på? Er det virkelig tanke, der skaber det, jeg oplever lige nu? Og jeg kan huske, at en af de indsigter, jeg fik, at det var faktisk en befrielse at opdage. Det var ikke en undskyldning for, når så kan jeg også bruge det, se hvor dårlig jeg var til at bruge det. Men det var faktisk en befrielse. Fordi så var jeg i hvert fald ikke, jeg var ikke offer for omstændighederne. Men jeg vidste, at det var noget, der skabes. Det var ikke lille mig, der skabte, men der var bare noget, der blev skabt. Og det oplevede jeg. Og det er der en for mig i hvert fald en lethed i at få øje på. Ja. Det der, du siger med, at jeg ikke længere offer for omstændighederne, det er jo en virkelig vigtig pointe, fordi når man tror, det er det derude, det er min mand, det er mine børn, det er min chef, det er mine kollegaer, det er verdenssituationen, det er det, der sker inde på Christiansborg, altså alle mulige ting kan vi jo synes, det er. Det er det derude, der gør, at jeg har det, som jeg har. Hvis det er den oplevelse, vi har i livet, så er vi jo på et vanvittigt hårdt arbejde. Fordi hvis jeg så skal have det godt, så skal jeg have styr på alt det derude. Og det er jo i virkeligheden måske også derfor, at mange af os bliver, det har jeg i hvert fald selv haft en tendens til, blive sådan nogle kontrolmennesker, som hele tiden forsøger at styre og kontrollere alt, hvad der sådan lige er omkring os. Fordi hvis bare de opfører sig, sådan som jeg vil have, de opfører sig, eller hvis der bare sker det, som jeg vil have, der sker, så kan jeg have det godt. Så kan jeg slappe af. Men det er jo mega hårdt arbejde, hele tiden at styr på, hvad alle andre gør. Og de har deres egen agenda og gør alt muligt, som man ikke synes, at de skal gøre. Sådan er det jo bare. Men når jeg opdager, at når de kan sådan set gøre alt det, de gør, og så kan jeg have det godt med det nogle gange, og andre gange kan jeg have det dårligt med det, og alt derimellem, ikke? Være ligeglad og altså alt muligt. Så min oplevelse kommer ikke fra dem, den kommer ind fra mig, alt efter måske, hvor jeg er i elevatoren, eller måske efter, hvad jeg har haft med fra min fra barndom, eller hvad det ellers er, man sådan er vokset op med. Sådan bliver vi jo præget til, at så det her synes jeg er godt, og det her synes jeg er dårligt. Så alt det, jeg bringer med ind i situationen, det er det, der afgør, hvordan jeg oplever det. Og det betyder altså, at jeg kan faktisk have det godt, uanset hvad de her andre mennesker omkring mig gør. Uanset hvad der sker politisk, eller i verden, eller med klimaet, eller hvad det ellers kunne være, som påvirkede mig. Jeg kan faktisk finde ind i den her ro og klarhed, som vi også har snakket om i tidligere videoer. Som altid er bag det larm, der kommer fra tanken. Find derind, hvis jeg er nysgerrig, hvis jeg er villig, som du også siger, Trine, hvis jeg er villig til at kigge i den retning, så kan jeg finde tilbage til den ro og klarhed. Og derfra kan jeg så handle og gøre det, der føles rigtigt. Det kan jo godt være, det er at bede nogen om at gøre noget andet, end det de gør, eller
gå aktivt ind i klimabevægelser eller politiske partier eller alt muligt, hvad man nu har lyst til for at forandre verden. Det må vi jo gerne. Det er ikke fordi, nogle gange kan det måske komme til at lyde, som om det sådan bliver meget indadskuende, og vi bare skal sidde og kigge på os selv. Det er ikke det, det handler om. Vi er så velkomne til at handle alt det, vi vil i verden. Pointen er bare, at det bliver meget ofte nemmere og mere sjovt og behageligt at handle i verden, hvis vi kommer fra et sted af klarhed. Og ikke fordi, at nu skal den onde lyme ændre sig, eller fordi så kan jeg få det godt. Hvis der hele tiden er noget på spil for mig, at hvis ikke det her det lykkes, så kan jeg ikke få det godt. Så er det hårdt arbejde. Jeg sad også lige at tænke på, så jeg synes, det er virkelig godt, at du tog det op, for jeg sad lige at tænke på, kan jeg vide, om der sidder nogle intellekter derude og kommer med modsigelser? Du ved, ja, men skal folk ikke stå til ansvar for deres handlinger og hvad vi nu ellers kan finde på? Og det er jo ikke, vi har jo hver vores ansvar for vores egen sundhed. Så det siger ikke noget om andre ikke skal handle andet, ligesom du siger, om det ikke skal handle anderledes, eller om man ikke skal sige noget. Det er jo egentlig bare, jamen, hvad er vi inspireret til? Hvilken handling er vi inspireret til at tage? Og det kan vi altså klarest, når vi ikke er fanget op af vores tanker. Men når vi ved, at min oplevelse lige nu, den skabes af tanker. Eller tanke. Ja. Præcis. Fordi når vi tror, at vores oplevelse bliver skabt af noget, der er uden for os selv, så er vi på en eller anden måde nødt til at ændre det derude, for at ændre vores egen oplevelse. Og det er bare svært, fordi vi kan ikke tvinge andre mennesker til at gøre andre ting, eller tvinge det politiske klima til at være anderledes, eller tvinge folk til at tage en eller anden dagsorden, vi har alvorligt. Folk gør de ting, de gør. Og når jeg ved, at min oplevelse bliver skabt inden for mig, så er der heldigvis for mig kun et sted at kigge. Og så kan jeg handle fra det sted. Fra det sted her klarhed, fra det sted af ro. Og så kan det sagtens være, at det betyder, at jeg går ind i alle mulige bevægelser, eller melder mig til alle mulige ting, eller skriver læserbrev, eller hvad nu gør. Det er så fint. Det må vi gerne gøre. Men jeg kan bare have det sjovere, og jeg kan have det rarere, og måske i virkeligheden også større gennemslagskraft, hvis jeg gør det fra et sted af klarhed, hvor det ikke er min egen lykke, min egen trivsel, der er på spil hele tiden. Det bliver mere klart og enkelt. Det jeg også kommer til at tænke på, Sanne, det er jo, at grunden til, at det er virkelig hjælpsomt, det er også fordi, at vi ikke tager det personligt. Fordi vi ved, at vores oplevelse, den kommer inden fra os, og ikke fra de andre eller noget. Men så kan man kan sådan se, at det er separate virkeligheder. Det er separate virkeligheder, vi lever i, og som vi handler ud fra. Det vil sige, at hvis der er en, der råber af mig, så behøver jeg ikke at tage det personligt. Eller jeg tager det ikke personligt. Fordi jeg ved, at det handler ikke om mig. Det handler om, jamen, hvor den anden kommer fra lige der. Og så kan det da godt være, at der er noget, jeg skal gøre anderledes, eller så videre, men det kan jeg jo ikke se ud fra, hvis jeg reagerer, tager det personligt, det der siges til mig, for eksempel. Men jeg kan bedre tage imod, når jeg selv er mere klar og i ro. Så det med, at vi ikke tager det personligt. Vi tager ikke verden personligt, det siger ikke noget om mig. Det siger noget om verden. Ja. Præcis. Det gør, at der bliver sådan et mellemrum på en måde. Ikke? Hvor vi begynder at se verden anderledes, vi begynder at se andre mennesker anderledes, og hvor vi i virkeligheden bliver mere rummelige.
bliver mere tolerante, bliver mere forstående. Fordi vi ved, at når jeg reagerer uhensigtsmæssigt, fordi det gør vi alle sammen jo indimellem. Hvis jeg kommer til at skælde ud på mine børn, eller hvis jeg kommer til at skælde ud på min mand, eller hvem det ellers er, der risikerer på at skælde ud af mig, så er det fordi, jeg er et dårligt sted. Så er det fordi, der er et eller andet inde i mig. Når jeg først får øje på det, så kan jeg være for det første mere tilgivende over for mig selv, når jeg kommer til at gøre det. Men det gør også, at hvis andre så gør noget med mig, som er uhensigtsmæssigt eller ubehageligt, så ved jeg, at det har intet med mig at gøre. Ligesom at det intet har med dem at gøre, når jeg skiller ud, eller hvad det nu er, jeg gør. Så verden bliver pludselig vendt på hovedet. Den bliver upersonlig, i stedet for at være personlig. Hvilket også igen gør livet meget lettere. Ja. Jeg kom lige til at tænke på noget i forhold til i hvert fald en del af en invitation, Ja. Som kunne være, for jeg kan ikke være med at tænke på, ved, fordi det er jo sådan, vores intellekt bare virker, det er jo sådan, hjernen virker, det er, at den kommer med indvendinger. Så nu har vi jo lavet de her 5 videoer, og det kunne være lidt interessant, om man kunne få øje på alle de indvendinger, intellektet kommer med. Ikke fordi man skal gøre noget med det, men bare få øje på, hvor meget, eller forhåbentlig ikke, men jeg tænker, at det er meget naturligt, at der kan komme indvendinger, og man kan finde ud af alle de der, om det her det er en undtagelse, det her det er en undtagelse. Så jeg kunne godt tænke mig, at det var i hvert fald en del af en invitation, der er ligesom, og når du lytter til de her videoer, prøv at få øje på, hvor meget intellektet taler. Og hvor meget intellektet måske taler imod. Jo, jo, men hvad med det her? Eller hvad med det her? God pointe. Så tænkte jeg ikke, om der skulle være mere invitation, men bare lige den del der, synes jeg kunne være ret interessant. God pointe, og man kan jo dele den i to og sige, prøv på den ene side at lægge mærke til, hvad det er, dit intellekt laver, mens du lytter til de her videoer? Hvor kommer det med alle mulige indvendinger og siger det, ja, jo, men, til det ene og det andet? Ja. Men er der måske også et sted i dig, hvor du falder til ro? Ja, noget, hvor det bare lyder sandt? Noget, hvor du godt kan mærke, der er måske noget om det? Og de steder, hvor du mærker, ja, der er noget om det, prøv at blive nysgerrig der. Hvad er det, du mærker? Hvad er det, du får øje på? Hvad er det, du ser? Ja, ja. Og jeg vil næsten sige endnu mere at blive nysgerrig på det. Ja. Ja. Mega godt. Tusind tak, fordi I har lyttet med på den her videoserie. Ja. Tak for det.